Hej og velkommen til Rigtig Kaffe. Pænt goddag. Jeg hedder Ida. Og jeg hedder Morten. I dag skal vi se på to nye kaffemaskiner, Garcia Velasca Prestige og Garcia Velasca. Kort fortalt om de to maskiner. De fysiske dimensioner er fuldstændig identiske. Samme kværn, samme brygger. 1,5 liter vandtank, 300 gram bønnebeholder på begge to. Garcia Velascaen herovre er en automatisk maskine, så man steamer mælk op, hvis man ønsker det. Og Prestigen herovre har det fuldautomatiske mælkesystem på. Man har også mulighed for, hvis man ikke ønsker mælkesystemet på hele tiden, at klikke et vandudtag på, så man eksempelvis kan lave en americano. Okay. Godt. Begge maskiner kan køre med enten det almindelige standard Garcia filter eller det nye Aqua Clean filter. Og det specielle ved det her er, vi kan lige tage den ud en gang her og se, at Aqua Clean filteret kan man montere på maskinen eller i maskinens vandtank, og så kan man gå ind i menuen. Prøv lige at finde den her. Der er den. Og aktivere det her filter. Det betyder, at man kan skifte filter 8 gange, altså man skal bruge 8 filtre, inden maskinen vil begynde at bede om en afkaldning. Men de almindelige standardfiltre vil man ud fra vandets hårdhed også blive bedt om at afkalde en gang imellem. Hvorfor er det vigtigt at bruge filteret i maskinen? Filteret er rigtig vigtigt, specielt hvis man bruger drikkevand fra hanen, fordi vi har de fleste steder i Danmark i hvert fald et meget højt indhold af kalk. Filteret gør det, at det binder det kalk, som kan sætte sig i maskinen. Det tager ikke alt kalken. Vi skal bruge noget af kalken også til at lave en god kop kaffe. Men man sørger for, at man ikke får kalk ind i maskinen, ind i maskinens boiler, altså den her varmeenhed, som man bruger til at varme vandet op. Og vi ser på nogle maskiner, hvor man ikke har brugt filter, det er faktisk også at slide temmelig meget på de mekaniske dele i maskinen. Så en rigtig god idé er, sørg nu for at få installeret et filter i maskinens vandtank allerede fra start, så undgår du kalkskader, og du har en maskine, der kører og performer super godt i rigtig, rigtig mange år. Så har Garcia udstyret begge maskiner med keramiske kværne. Det nye ved de her er, at du nu kan indstille dem i 10 niveauer, altså formalingsgraden, hvor man før kunne indstille dem i 5. Så der har man fået lidt ekstra muligheder for med en ekstra groft eller ekstra fint. Og hvis vi ser lidt på menuen i Velascaen herovre, ja, først og fremmest, jeg har jo min Espresso og min Espresso Lungo. De to kan jeg programmere, og jeg kan programmere dem meget let ved at holde knappen ind, eller i allerførste omgang vælge, hvilken styrke jeg gerne vil have. Der har vi så også en formalet kaffe, som man kan få ned her, der følger en lille fin ske med. Og ellers kan jeg stille min styrke fra 1 til 5 bønner, og 5 følger bryggeren maksimalt op med kaffe. Når jeg trykker på Espressoen, så sender den en forprogrammeret mængde ud. Jeg kan også selv programmere den ved at holde knappen inde. Jeg skal faktisk lige tage en hurtig test på det. Sådan der. Altså, jeg holder knappen inde her. Så kommer den et memo over, at jeg slipper knappen. Og når jeg synes, jeg har den faste mængde, så trykker jeg på knappen hernede, og så er den programmeret med den mængde. Ja, der er sådan en lille flueben på den knap, man vælger på. Ja, nemlig. Lige præcis. Hvis jeg vil have efterfølgende have to kopper, så trykker jeg bare hurtigt to gange på knappen, og så viser den to kopper herinde. Og så stiller man en kop under hver udløb, og så har man, får man brugt to kopper. Vi ser, det er fint, den der. Næste gang jeg vil have en espresso, så får jeg den mængde ved bare at trykke en enkelt gang på knappen. Så super enkelt. Maskinen er også udstyret med varmvandsfunktion. Trykker jeg her, så kommer der varmt vand ud her. Ønsker jeg steam, så trykker jeg herop. Går vi ind i menuen, så har jeg mulighed for at indstille kaffetemperaturen i 3 niveauer, minimum, medium og max. Og der kan jeg så bruge piltasteren her til at sætte op og godkende her. Hopper vi ud en gang her og går ind i menuen igen. Så går jeg op her i et Carbon Clean program, som jeg kan aktivere, hvor man så følger de informationer, som kommer på skærmen. Hvor tit skal man lave sådan en? Det kommer maskinen og fortæller alt afhængig af vandets hårdhed og hvor meget man bruger den. Hvor mange liter man kører igennem. Her har vi Aqua Clean filteret installeret, og det er så filter 1 ud af 8.
den skal nok komme og fortælle, når det skal skiftes. Det kører på volumen, men også på tid, da det er et aktivt kulfilter. Så cirka skal man regne med hver anden måned. Så har man et display, skruer ned på det, og så har man water hardness. Water hardness er vigtigt, man får en lille strip med, hvor man går ind og ud fra, hvor mange prikker, der kommer på striben. Så sætter man et, som er det laveste, næsten rent vand, op til 4, hvor man har et meget højt indhold af kalk. Standby-tid. Også en smart funktion. Man kan sætte maskinen til at slukke fra et kvarter op til 3 timer efter sidst produceret drik. Det kan man individuelt gå ind og sætte her. Yes, så er vi tilbage. Sådan der. På prestigen herovre, der har vi også espresso, espresso lungo, to programmerbare knapper. Vi har derudover cappuccino, som også kan programmeres, mælkeskum også. Og så har vi en speciel drikknap, hvor man kan gå ind, barmandsfunktion, så man har mulighed for at fylde op med vand, hvis man eksempelvis laver en espresso og vil have en americano. Eller en baby cappuccino, som er en lidt mindre version af den, som ligger. Men igen, de kan programmeres. Og når man er færdig, kan man lave en hurtig rengøring af karaffen, der skyder den simpelthen bare med damp ud ind fra maskinen, og der trykker man på den her knap og lige stiller et glas eller en kande under. Så en baby cappuccino er bare en mindre cappuccino? Det er bare en mindre, lige præcis, ja. Og du kan selvfølgelig gå ind også og indstille her på alle de forskellige parametre, som temperatur. Kan du den clean, kan du sætte i gang her, aqua clean filter, det installerer også på den her maskine. Og hvis man gerne vil have en lidt mere dybdegående rens af karaffen, så putter man noget rensevæske eller pulver i, fylder op med vand, og så aktiverer man den her fuld karaffen clean, som tager lidt længere tid, og som virkelig får karaffen fuldstændig ren. Og igen med vandhårdheden her, man kan indstille. Standby-funktionen har den selvfølgelig også. Og pre-infusion, her kan vi gå ind, vi kan lige prøve at gå ind og kigge lidt på, hvad den kan gøre. Den kan man enten sætte til, som standard er den på, den er standard herover altid tændt. Det maskinen gør, at den går ind og fugter kaffen ind i bryggeren, når det er malet, en lille smule inden, så vi trækker endnu mere smag ud. Det kan man slå fra på den her maskine, man kan også have det til at stå tændt, som man har over på velaskeren her. Eller man kan sætte ekstra meget vand på, således vi får endnu mere smag ud. Hvorfor skal man vælge den ene maskine frem for den anden? Ja, det er egentlig et godt spørgsmål. Den her maskine anbefaler vi typisk til brugere, som lægger mest vægt på en god espresso eller en god kop kaffe. Og som i måske 5-10% af tiden vil have muligheden for at kunne lave en mælkedrik, men det er ikke det nødvendige. Den her over, det er typisk kunder, som lægger meget vægt på mælkedrikke, gerne vil have det hele af fuldautomatisk, man kan trykke på én knap, så laver maskinen det hele. Så hvis man er glad for mælkedrikke, så skal man over have prestigen. Ja. Nu skal vi se der, og vi kan lige prøve en gang og se. Der har vi lige lavet lidt forinden en espresso og en cappuccino. Vi kunne lige prøve at lave en mælkedrik herovre på velaskeren her. Jeg aktiverer en steam. Det gør jeg så ikke lige der, for det skulle lige ud af. Det gør jeg der. Nu varmer termobrøjleren i maskinen lige lidt op, så den er klar til at stime. Og jeg sætter i princippet bare min steamer ned i kanden her. Og lige om lidt vil man høre, at pumpen går i gang med at opbygge tryk. Der er jo ikke en kedel her i, men en termobrøjler, derfor så har han brug for, at pumpen hjælper med at blæse dampen afsted. Og det går forholdsvis stærkt her. Den har en super fin rotation. Er det vigtigt, at man bruger en kande, når man steamer, eller kan man bare... Du skal ellers får du ikke rotationen i kanden. Og okay, så man vil aldrig bare kunne bruge sin egen kop? Nej, det vil man ikke få et godt resultat ud af, så det vil være det vil ikke være det helt rigtige at gøre. Så kunne vi lige gøre sådan her. Hæld den op her. Og så her en faktisk super, nu kan I ikke måske se så langt fra, men meget, meget fin mikroskum. Og det tog ikke længere tid end det? Nej. Fantastisk. Og så skyder vi lige en espresso her.
selvfølgelig også mulighed for at justere højden, hvis jeg bruger lidt mindre glas. Maskiner er udstyret med trykbakke til det overskudsvand, der kommer. En lille floater indikerer, når den står højt, at man skal tømme bakken, men ellers er det en god idé hver dag lige at tømme. Så har vi vores rumsbeholder, og her kan man se, vi kan komme til at køre, super fine, meget runde puks, også presset rigtig, rigtig fint. Den kommer også og fortæller, når den skal skiftes. I det hele taget så indikerer de her maskiner, hver gang man foretager et eller andet, tager vandtanken ud, eller den mangler mælk, så vil den skrive det op i displayet. Ja. Fedt. Hvis vi tager den der af, lige at prøve at lave en helt anden drik her. Vi kunne lige prøve at lave en americano. Fordelen ved americanoen kan være, eller er, at vi laver, sammenlignet med en kop kaffe, vi laver en espresso, så vi har en forholdsvis kort gennemløbstid, trækker kun de bedste aromastoffer med ud fra kaffen og fylder op med vand. På kaffen har vi noget længere gennemløbstid, og alt afhængig af, hvor stor en kop kaffe man laver, så kommer man så til at trække flere af de lidt mere bitre aromastoffer ud, jo længere tid vandet kører igennem kaffen ind i maskinen. Så nu gør vi sådan her, og så går jeg lige ind i mit specialdrinks og vælger hot water, og trykker en gang der, og gør sådan her. Voilà, sådan her. Så fik vi lige lavet en ekstra drink på maskinen. Er den til mig så? Den er til dig, Ida, lige præcis. Du kan jo se, om det fungerer. Så, hurtigt opsummeret. Den her. Typisk til hvis man er mest til espresso og kaffe, man kan lave, som vi så her mælkedrikken. Man kan også lave en americano på den her ved at køre varmt vand ud. Den fuldautomatiske over, masser af muligheder for mælkedrikke. Americano kan du lave espresso og en almindelig kop kaffe eller espresso longo. Mulighed for pre-infusion i ekstra step i forhold til Velaskan over, men ellers samme kværn, samme bryg, lidt anden front, må man måske sige, endnu mere elegant, men stadigvæk synes jeg, at de er to rigtig, rigtig fine maskiner. Så det er bare at komme ud i vores butikker og prøve at løse alt købet. Tak for det. Så tak, ha' det godt. Hej.